fart! Mere fart, mere gas. Mere gas. Du skal først kaste dig hernede, tror jeg. Nej, man skal først kaste lige her. Mere! Ud med ham! Ud med ham! Jack! Hvad lufter der også i sø? Ja, man kan lige Den vej der nu. Lige op til her, den vej der nu. Ej, lad os ikke, du komme med. Han skal bare ikke ind i hotel igen i luften. Der skal Julie sove på. Jeg skal hun tage en lille rav nu. Han står derude, han kan lige skænde sig nu i korn. Det er sådan en 6-tommer der. Nej, det er klart. Så, nu er det i hvert fald